Vi vil gerne snakke om opløsning af brustablet inden for emnet medicinalkemi. Brustabletter er et flittigt brugt lægemiddel og en god måde at lindre smerter på, uden at det påvirker kroppen lige så meget som andre medicamenter. Brustabletter bruges ofte til at smertelindre tømmermænd, til at nedsætte tør hoste og som kosttilskud indeholder en masse vitaminer. Noget teori om reaktionshastighed er, at kemiske reaktioners hastighed afhænger meget af, hvilke stoffer der skal reagere sammen. For eksempel, når jern det skal omdannes til rust, det er en meget langsom proces, og det er også en proces, vi ser mange gange i dagligdagen. Og nogle af de reaktioner, der forløber meget hurtigt, det er syre-base-reaktioner. Så har vi definitionen på reaktionshastigheden. Definitionen på reaktionshastigheden, det er den formel, der står her, og den er betegnet som reaktionshastigheden som tilvæksten i den aktuelle stofmængde koncentration af dibrom per tid. Det har vi så sammenlignet med det her forsøg, hvor det er en reaktion mellem potassiumbromat, natriumbromid i vand og tilsat saltsyre. Blandingen er i starten farveløs, men bliver efterhånden mere og mere gul grundet den voksende mængde dibrom i blandingen. Brustabletter indeholder natriumhydrogenkarbonat, som får tabletten til at bruse under udvikling af carbondioxid. Her kan vi se reaktionen på brustabletten, når den så rammer vand. Efterhånden som tabletten opløses, så falder massen på grund af den her afgivelse af carbondioxid. Ud fra teorien om reaktionshastighed har vi udført et forsøg, hvor formålet er at undersøge hastigheden for opløsning af en tablet i vand. Udførelsen gik ud på at anbringe en tablet i et bærglas med vand, og i mellemtiden tages det tid, og på hver 10. sekund noteres massen af brustabletten. Det samme forsøg gentages 2 gange, hvor den ene gang skal tabletten knuses, og den anden gang skal temperaturen af vandet være højere. Og hernede i hjørnet ses en forsøgsopstilling af forsøget. Og ud fra forsøget har vi opnået disse resultater, og i den første tabel her, der ses resultaterne for opløsning af en brustablet i almindelig postevand, og i tabellen i midten, der ses resultaterne for en knust brustablet i almindelig postevand, og i den sidste tabel, der ses resultaterne for en brustablet oplyst i vand med øget temperatur. Ud fra resultaterne har vi afbildet massetablet som funktion af tiden for hvert resultat for de 3 forsøg. Graferne viser, at massen af tabletten falder ret kraftigt i det første stykke, hvorefter graferne begynder at flade lidt ud, og dermed er reaktionshastigheden ikke så høj. Herefter har vi afbildet grafen for forsøg 1 i et koordinatsystem, hvor massetablet er angivet som den naturlige logaritme for at angive, om reaktionen er af første orden. For at reaktionen er af første orden, skal der dannes en ret linje i et enkelt logaritmisk koordinatsystem. På billedet ses grafen for forsøget, hvor hverken temperaturen er blevet øget eller tabletten er blevet knust. Den dannede graf ligner en ret linje i det logaritmiske koordinatsystem, men det ses, at hældningen på grafen ikke er helt den samme alle steder, og i og med, at hældningen ikke er ens alle steder på grafen, så er grafen ikke en ret linje, og dermed følger reaktionen heller ikke helt i den første orden. Reaktionshastigheden påvirkes af forskellige faktorer, f.eks. temperatur og overfladeareal. Når temperaturen i en kemisk reaktion stiger hastigheden af reaktionen samtidig. For at reaktionen forløber, skal molekylerne støde sammen med en vis mængde kinetisk energi. Denne energi øges med temperaturen, da molekylernes fart også øges. Det vil altså sige, at når temperaturen i en kemisk reaktion øges antallet af hurtige molekyler og deres hastighed også. Den kinetiske energi, som molekylerne støder sammen med, er dermed også større. Kigges der på vores forsøg, var dette dog ikke tilfældet, da vores forsøg med øget temperatur ikke gik hurtigere end basisreaktionen, hvor temperaturen var omkring 22 grader. En eventuel grund til, at vores forsøg med øget temperatur ikke forløb hurtigere, kan være, fordi at temperaturen ikke var høj nok til at kunne gøre en forskel. Temperaturen i forsøget var 40 grader, og skulle forsøget have vist en klar forskel i reaktionshastigheden, skulle temperaturen være forøget til noget mere end de 40 grader. Kigges der på den anden faktor, som er overflade, er denne også med til at øge reaktionshastigheden. Når vi knuser en tablet, vil overfladearealet blive større, da tabletten ikke længere er hel. Dette vil gøre det nemmere for molekylerne at støde ind i tabletten og dermed opløse den hurtigere, da molekylerne i tabletten er spredt ud, og vandmolekylerne kan derfor reagere hurtigere med tabletten, da vandmolekylerne kan støde ind i tabletten fra flere sider. Ligesom forsøget med øget temperatur er resultatet med den knuste tablet heller ikke blevet som forventet, da reaktionshastigheden på dette forsøg også havde den samme reaktionshastighed som basisforsøget.
Ud fra forsøget konkluderes det, at vores resultater ikke stemmer overens med det teoretisk forventede, fordi vi havde forventet, at forsøgene med forøget temperatur og forøget overfladeareal ville forløbe hurtigere end basisforsøget.